Åh nej, hvad er der sket? Åh nej! Velkommen til. Der er simpelthen sket noget her på mig og Emils prison, eller i hvert fald i vores celle her. Og I kan starte med at se, at der faktisk ikke er noget korn her. Der er ikke noget i den kiste her. Og sidst men ikke mindst, så er der simpelthen ikke noget i vores, hvad kan man sige, ulovlige kiste her. Og der er heller ikke nogen våben, og der er ikke nogen økser, eller stort set, der er to økser og et våben. Men før der var kisten jo helt fyldt op. Vores stjernearmor er væk, og det hele, og ja, nu skal jeg fortælle jer hvorfor. Der har simpelthen været den største ransagning. Og vi har simpelthen mistet alle vores ulovlige ting, bortset fra det, som I lige har givet os for nylig. Vi kan lige hurtigt tage de ulovlige ting her over i vores ulovlighedskiste her. Hov, ikke dem der. Men i hvert fald, I kan se, at vi har fået sindssygt mange ting, og det er vi jo super taknemmelige for, at I gider at smide alle de ting i vores kiste. Så endelig bliver ved med det er vi i hvert fald meget glade for, så kan vi bruge dem i vores episoder. Så kan vi se, at de er blevet rigtig, rigtig gode til at smide en masse god feedback på vores prison episoder. Og en masse likes og en masse søde kommentarer, og det er vi jo selvfølgelig super taknemmelige for. Og endelig blive ved med det, fordi det er vi virkelig glade for at se, når vi smider en prison episode op, at der så kommer en masse dejlig feedback på. Så endelig blive ved med det. Men yes, nu undrer jeg sikkert over, hvorfor Emil han ikke er med i dag. Og jeg garanterer, at han er med i næste episode. Grunden til, at han ikke er med i dag, det er fordi, at han er på arbejde. I ved godt, at Emil han har fået arbejde i Bilka, og det er jo super spændende for ham, og endnu en gang tillykke til ham. Jeg ved ikke, hvorfor jeg bliver ved med at sige tillykke, men det er jo endelig, at Emil han er kommet ud på arbejdsmarkedet og fået sig et lækkert arbejde, som det er at være i Bilka, ikke? Men jeg synes lige hurtigt, vi kan gå ud og nakke nogen, så vi kan få nogle ulovlige ting ud af dem. Så vi tager lige lidt meloner her. Tager 20 stykker, og så går vi egentlig bare ud fra vores her, ud fra vores celle. Oj, uha. Der bliver slagtet herude. Vi snupper lige hul der og smider i. Sådan der. Hvor er de henne? Der. Dø. Åh. Sådan der. Han havde en økse. Yes. Så kan vi lige smide den ned i vores øksekiste. Så har vi tre økser, og det er jo et fremskridt. Men vi lover selvfølgelig, at vi får en masse flere kister igen. Eller en masse flere økser, en masse flere ulovlige ting igen. Ved for eksempel at gå ud og nakke alle dem der, så det er jo helt fint. Men jeg synes sådan set, at vi skal fortsætte med at dekorere cellen herinde, fordi jeg synes stadig ikke helt, at den er helt tilfredsstillende. Vi har fået noget gulv her, ja ja. Men vi har ikke fået noget væg og det her blå noget her, det der sandstone og sådan noget, det passer ikke rigtig ind. Så jeg synes egentlig bare, at vi smutter hen til træfarmen igen. Vi skal have hugget rigtig, rigtig meget træ. Sådan så vi kan få lavet hegn og stole og borde og alt muligt, som gør, at vi faktisk kan dekorere vores celle lige så vi vil have den. Og jeg synes, den står lidt dumt, det bordbænkesæt, som Emil han har sat ind i vores celle. Så det skal vi selvfølgelig også lige have rykket. Men indtil videre, så skal vi lige hurtigt have hugget en masse træ. Og så tror jeg også, at vi hopper hen til minerne for at hugge noget jern og noget lapis måske. Det får vi lige at se. Og så selvfølgelig noget cobblestone, som vi kan bruge til at crafte nogle våben ud af. Og nogle økser og sådan noget. Så det bliver jo super, super fedt. Og så skal vi bare hen til minerne, og yes, vi nåede det i et helt stykke. Hvad hedder det? Ej, jeg er vant til, at der er sådan et kafeterie her. Det var der i hvert fald i C-cellerne, eller i C-stedet. Der var der et kafeterie her, som var på vej til at åbne, og så lige som det skal til at åbne, så, hvad hedder det, opgraderer vi os til B, så det er lidt ærgerligt. Til gengæld, så er der et motionscenter, hvilket jeg synes, at vi skal hen og motionere i lidt senere i hvert fald. Men jeg har i hvert fald fundet ud af, hvad vi skal til at hugge her, og det er noget sandstone og noget lapis. Sjovt, det lige var efter hinanden der. Men i hvert fald noget sandstone, fordi det kunne passe rimelig godt ind sammen med træet, vi har. Fordi træet, det er i hvert fald mørkt, og lys og mørkt, det plejer i hvert fald at passe rigtig, rigtig godt sammen. Så jeg synes bare, at vi skal få hugget noget sandstone også. Så er der lige en, der står og dropper noget lapis til os der. Mange tak, chokoladebar. Til jer, der ikke har lagt mærke til det, så har jeg faktisk slået chatten af i dag, og det er den grund, at den forstyrrer rimelig meget en optagelse. Den fylder rimelig meget, og
Der bliver tit skrevet en masse i den, så jeg har simpelthen valgt at tage eller deaktivere chatten i dag, sådan så vi kan fokusere mere på på spillet her, i stedet for at læse hvad folk skriver i chatten. Det kommer jeg nogle gange let til. Så men vi er ved at have nok sandstone, tror jeg. Vi har ikke så meget alligevel, men ja, der er heller ikke så meget sandstone i sådan min her. I kan prøve at se, at det er sådan mest af alt, så er der stone. Og så kan man være heldig en gang imellem, eller ikke en gang imellem, men der er i hvert fald få sandstone, hvis man kan sige det sådan. Det var lige præcis det, jeg ville frem til. Men jeg synes lige, vi kan se, hvad vi kan bruge det der til i hvert fald. Jeg tror, vi skal bruge det til noget stairs og sådan lidt. Jeg ved ikke, hvad man ellers skal bruge det til. Det kan jeg i hvert fald komme i tanke om undervejs, men jeg synes lige, vi prøver at hoppe hen til motionscenteret, fordi jeg har faktisk aldrig nogensinde været derhen før. Så skal vi ikke bare hoppe derhen en tur? Motionscenter. Splinter nyt. Og så er der, jeg ved ikke, hvad det her det er. Er det hængekøjer eller sådan noget? Øv. Vi prøver bare igen. Vi hopper herind. Jeg vidste egentlig ikke, hvad det der det var, om det er hængekøjer eller vandhaner eller hvad det er. Men nu er vi simpelthen inde i selve motionscenteret, og jeg tror bare, det er bygget sådan her. Herover der er der ribber, som I sikkert kender fra typiske gymnastiksaler. Så er der boksepuder, som vi kan slå lidt på. Så herover der er der, jeg ved ikke, jeg tror det er løbebånd. Men hvad dalen er det herovre så? Er det så også løbebånd? What? Er der... Okay, det var ikke særlig venligt gjort. Okay. Okay, tredje gang er lykkens gang, som man siger. Vi står herinde, der står en vagt der, der er en vagt der. Og så står der her, køb adgang til denne hal via bandeshoppen. Så det kan være, at vi skal gøre det på et eller andet tidspunkt. Der er i hvert fald en vagt for døren, så det er jo super fedt. Så husk at bruge den. Okay, men så er det her vist. Jeg tror, det er noteblocks. Så er der nogle tæpper her, det kan være til yoga. Som for eksempel... Oh gosh, det driver mig til vanvid. Vi er tilbage hernede i vores celle, og jeg blev simpelthen nødt til at løbe væk, fordi der var flere, der ville dræbe mig på vej ud af spawn. Så det er lidt irriterende, men sådan er det jo. Vi har faktisk en masse blocks her, som jeg ikke engang havde opdaget, og det her det er jo fra sidste episode, tror jeg. Så har vi en masse blade og sådan noget. Men jeg tror egentlig bare, vi har brug for sådan 13... oak woods, og så kan vi egentlig prøve at gå herop og pynte lidt ud her. Jeg synes blandt andet, at der skal være de her sådan stolper imellem kisterne, sådan så man kan, sådan så der har lidt struktur i hvert fald. Okay, den der kan man selvfølgelig ikke komme til, hvis der er her, så det er lidt ærgerligt. Det kan være, at vi skal hugge de ovne der, og så sætte dem nedunder i stedet for, eller vi har jo sådan set ovne nedunder, så det kan være, at vi bare skal vælge at sætte en søjle op her også. Sådan der. Og så en søjle op her bagved. Og den her, den skal lige væk. Sådan der. Og så lige der. Det har vi selvfølgelig ikke nok til. Lidt ærgerligt. Så går vi da bare lige hurtigt ned og finder noget mere. Men ja, vi har jo ovne her. Vi har faktisk en bagved her. Og en foran og en der. Og nej, så har vi ikke flere. Der er jo den der hemmelige kiste om bagved. Men vi tager da bare lige noget mere træ, hvis det skal være det, der er problemet. Sådan der. Og så skal vi sådan set bare fjerne det blå der på et eller andet tidspunkt, men det finder vi ud af. Så synes jeg faktisk, at det kunne være helt vildt fedt med nogle stairs der, eller i hvert fald nogle slabs, som gør, at det ikke bare bliver sådan firkantet der, hvis I forstår, hvad jeg mener. Jeg tror, der var nogle stairs her. Der var to stairs. Så kan vi i hvert fald lige se, hvordan det ser ud til start med, før vi ligesom gør det ved de andre steder også. Sådan der og sådan der. Ja, det ser ikke helt skidt ud i hvert fald. Det gør det ikke. Jo, vi kan da prøve os frem i hvert fald. Jeg ved ikke, hvis man sætter den der, kan man så... Jo, det kan man godt. Fedt. Men jeg synes også lige, at vi skal gøre lidt mere plads her. Så vi starter lige med at hugge den melon her. Og så lige de ovne her. I kan se, der var faktisk tre ovne her. Sådan der. Nu ved jeg godt, at den hemmelige kiste sådan set bliver blottet for vagterne. Men der er heller ikke noget i den, så det gør ikke noget. Indtil videre, så kan det lige være sådan her, indtil vi finder på noget bedre design i hvert fald.
Jeg ved simpelthen ikke, hvordan designet det kan være. Det her, det skulle også lige væk. Så vi kan lige hurtigt tage en økse, og så fjerne det også. Sådan der. Så er det væk. Og nå ja, jeg glemte lige. Der skal der også søjler hernede. Det er også rimelig vigtigt. Sådan der. Og lige det her sted her også. Og så tror jeg sådan set, at det er det. Lige indtil videre med dekorationen inde i vores celle. Vi skal selvfølgelig lige have sat det her bord-bænkesæt op, men det kan vi gøre sammen med Emil. Fordi jeg er 100% sikker på, at han vil bestemme, hvor at det skal være henne. Så vi kan lige smide en masse af vores skrald her i skraldkisten. Okay, det her læder her, det er faktisk ikke skrald. Men det smider vi ind alligevel. Og så kan vi lige hurtigt tage jeres ting her. Nu kan jeg lige hurtigt læse her. J19N. 04 kyllingen Versinger. Okay. Jeg ved ikke om vi skal smide den hen i Versingers kiste. Det ved jeg ikke. Eller om det er en gave til os. Køb 2, betal for 0. Tak tak. 3 stacks The Mask K domineret af Patat. Og så er der sådan set bare alt det her, det er ikke nametagget. Og det er sådan set lidt sjovt, fordi eller det er lidt irriterende, fordi nametagget items, de er blevet ulovlige. Eller i hvert fald, man kan ikke få lov til at nametag items mere. Og det synes jeg er en smule ærgerligt. Og endelig lader det her gå videre til Freak eller sådan noget, fordi eller til nogle admins eller sådan noget. Fordi jeg synes, det er lidt ærgerligt. Det fjerner ligesom charmen fra hele prison. Eller ikke fra hele prison, men i hvert fald charmen af at give en gave, en personlig gave. I kan for eksempel se her, køb 2 og betal for 0, og den her, det er jo personlige gaver, hvor man kan få lov til at skrive sit navn på, sådan så vi ligesom ved, hvem det er, der har givet det osv. Okay, lige til at starte med, så smider vi alt det her. Men det synes jeg er lidt ærgerligt, men det kan være, det kommer igen på et eller andet tidspunkt, det skal jeg selvfølgelig ikke, det skal jeg selvfølgelig ikke sige, at det ikke gør. Var der også noget her på? Der var bare raw chicken. Okay, så jeg tror sådan set, det var det fra de her hoppers her, eller fra de donationskister. Og det kan vi sådan set også meget smide heroppe i senere, så kan vi lige sortere det, hvis det er. Eller i hvert fald i næste episode, fordi jeg smutter nu. Eller, det gør vi alle sammen, fordi episoden har nået sin ende. Og jeg vil sige tusind mange gange tak, fordi at I gad at se med. Emil han kommer i næste episode, og så laver vi noget spas der sammen med ham. Så det skal nok blive super sjovt. Men selvfølgelig husk at smide den gode feedback, som I altid har været så gode til. Så bliver mig og Emil super glade. Og yes, så venter jeg egentlig på, at Emil han kommer hjem fra arbejde, sådan så jeg kan vise, hvad jeg egentlig har optaget. Og sådan så han kan følge med i det. Vi ses. Hej hej.